Hej og velkommen til denne video fra de tre vikinger. Det er en pakkeåbning, hvor det primært bliver 7,5k pakker, men også nogle enkelte 15k pakker. Hvis I kan lide den, så må I rigtig gerne subscribe og like og alt hvad vi, og komme med forslag ned i kommentaren til hvad vi ellers kan lave. Så her er den. Den her, helt over. Ah. Ja. Ja. Så slukker vi tv'et. Det bringer held. Er I klar? En form! Og så bladrer I hen. Fucking lortepakke. Helt hen. Hvor hen spiller derhen? Nej, ikke en skid. Jeg siger til, når du skal skip. Ja. Nu. Fucking lortepakke igen. Og her laver vi mit gyldne trick, det er at gøre sådan her. Milner. Fuck, det er en lortepakke. Det er skidt, børn. Du er en pige, du burde kunne vise os. Okay, er det den der? Ja. Kom, godt. Ja, super. Mit gyldne trick. Som ikke virker. Nej! Jeg siger, når du skal skip. Jeg skipper over med det samme som. Ja, prøv det. Du skal ikke skip med det samme, fordi du får sølvflager. Nu gør jeg det. Optag. Nej, kun én har jeg glemt. Klar, Esben. Look. Ja. Kom nu, EA. Give me something. A shit. Give me a shit player. I will have a shit player. Hvad sker der for, man lige får 2 lortemål, man her? Nej, hvor er det skidt. Skip. Ej, nu må det stoppe. Lort. Har du stoppet? Hvad sker der for de lortepakker, vi får? Ja, prøv lige de der sølvspillere. Får vi det for det? Er du klar? Åh! Tsunami. Skip, Mike. Skip. Jeg vidste, du fik ham der. Jeg vidste det bare. Jeg vidste det bare. Tsunami. Okay, så synger jeg. Altså, så tsunami tid. Kom nu. Nice. Så dumt. Det er dårligt. Wow! Ikke en eneste rap! Så er det vores 7. eller 8. Bare skib. Tolaland. Ja. Er alle 83'er foran Tolaland? Og nu går jeg lige herinde. Vælg lige kom nu, det kan. Hallo, du skal bare trykke. Det er Melodipakke. Det er på 7, hvis du får det. Leno. Det kan jo godt være, at du får noget godt til. Det er sgu en mega god pakke. Film der. Første. Han er for en god William, man. Vi filmer. Jeg er ligeglad. Øj, hvor mange spillere er der lige? Joachim Løv. Han er bare ikke med. Fucking lorte. Ja, lige præcis. Altså, jeg vil sige... Jeg tænker på... Ja, altså, hvis du har 36 forstand. Skal det ikke også være lidt på plads? Ja. Vi tager en kontakt. Se om vi kan få nogen.
det er klart det der, mand. Ja, man skal trykke på. Det er lort! Lort, siger jeg! Lort! Okay, men det her er så en pack-åbning, åbenbart. Der er ikke nogen, der gider at se os. Lort! Det er lort, mand! Det er sgu pack-åbning, nå. Hvor skal jeg mærke? Ja! Nej. Er du gang med sovsen, Emil? Ja! Fyld det opskriften. Nej! Storage! Ja! Jeg fik storage! Shit. Fuck, det er lort, det der. Endnu en pakke. Gider jeg kigge på det der? Lort, siger jeg. Lort! Fuck, men det der... Sisse Fabregas. Kæft, det er lort, det der, mand. Lort. Hånd på, Mike, hånd på. Lort, siger jeg. Lort. Jeg har ikke skåret. Shit. Lort. Jeg Fik lort. Øj. Vi skal en pakke. Fuck, en lort af video, mand. Se om vi kan få en lige så god som storage, hvis ikke bedre. Det er faktisk en udmærket pakke 3 Wear-spillere, det får man sgu ikke så tit. Ikke de bedste Wear-spillere, men det kan vi godt sætte.